Kolonihaverne Sønderborg. Oh. Her skal vi spille lige om lidt. Konkurrence. Og så har vi Mikkel Let på bas. Og helt over til min venstre side har vi Niklas på guitar. Hej Per. Hej. Hej Preben. Ja. Yeah. 2024. Kolonihaverne Sønderborg. Vi lever i naturens harmoni. Og frøerne de kvækker højt. Der snakkes over hækken. Skål, vi er allerbedst kan lide. Hvor er vi henne? På scenen. Skål, Festival. Ja. Yeah. 2024.